Ja, altså det var en ret smart metafor, du bringer op der. Ja, nu kan jeg godt se, hvor det er. Det lyder lidt 1940'ernes krigstid. Ej, jeg har lige spist et pølsehorn. Ja. Hvad hedder du, og hvad læser du? Jeg hedder Karoline, Ja. og jeg læser engelsk. Ja, engelsk. Ja. Jeg hedder Julie, jeg læser dansk. Julia læser dansk. Vi snakker om superskurke, Ja. så lad os lige starte med, har du en yndlingssuperhelt? Ej. Nej, jeg ser ikke så mange superhelte. Okay. Nej. Jeg kan da godt lide hende der Wonder Woman der. Wonder Woman? Hun er ret cool. Hvad kan hun? Altså, hvad gør den ligesom den til yndling? Det er jo et ret kedeligt svar, men hun er jo ret sej, og jeg repræsenterer jo kvinder på en fed måde. Ja, men hvad definerer ligesom en superhelt? Det er vel en, der gør nogle gode ting for andre. Hjælper nogen i nød. Ja. Hvad med en superskurk så? Hvad definerer en superskurk? En superskurk? Jamen, det er jo så lidt det modsatte. Det er en, der putter sig selv for andre, og måske udfører handlinger, på trods af det konsekvenser, det måske kunne have, om de negative. Det er vel en, der gør dårlige ting mod andre. Og hvorfor gør de dårlige ting mod andre? For at fremme deres egne interesser. Ja. I hvert fald, hvis vi sådan helt forsimpler det, så er en superskurk det her, de gør nogle andre ondt for at få godt for sig selv. Det er sådan det, du siger. Ja. Så lad os forestille dig, at du kan skabe 5 superskurke, eller du kan skabe 5 superhelte i denne her verden. Hvad vil du vælge? Okay. Altså umiddelbart vil man vel sige superhelte, fordi der allerede foregår så meget andet. Så vi kunne nok godt bruge lidt positivitet og lidt hjælp. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg vil have et behov for at sætte superskurke ind i verden. Jeg synes, den er negativ nok, som det er. Spiser du nogle dyr selv? Grise, høns, kylling, æg, mælk, sådan noget? Ja, nu kan jeg godt se, hvor det er. Ja. For det meste. Altså, jeg vil sige ikke så meget længere. Kantinen her i vores bygning, den er vegetarisk, og den er jo virkelig god til at vise, at man ikke behøver det. Så det er også pengemæssigt, det er for dyrt. Og så du kan måske godt vide, hvad jeg spørger. Synes du, tror du, de her dyr vil se dig som en superhelt eller en superskurk? Nok en superskurk, mindre de har et virkelig nederen liv. Ja, man kan selvfølgelig sige, at selv vores kæledyr kan vi slå ihjel, hvis de har det dårligt nok. Men du sagde tidligere, at en superskurk var ligesom en, som udnyttede andre for deres egen velvære, eller for at gøre noget, de selv vil. Så er det det, du tror, at dyrene ser dig som, eller ser de dig som en superhelt? Jamen, så er der nok en superskurk. Ja. Satan. De få dyr, du så spiser, tror du, de ser dig som en superhelt eller som en superskurk? Jeg tror ikke, de vil være så glade for det. Nej. Selvfølgelig, fordi det er jo ikke så fedt at blive spist. Nej. Så nej, det tror jeg ikke. Altså, nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg vil være en skurk i deres øjne. Ja. Og nu sagde vi tidligere, hvis du selv kunne vælge, så ville du hellere skabe, altså så ville du ikke skabe superskurkene. Så hvad vil stoppe dig fra at lade være en superskurk for de her dyr? Altså stoppe for at spise de her dyr? Ja, altså det er jo en ret smart metafor, du bringer op der. Det giver jo mening. Ja. Så jo. Ja. Men altså jeg... Jo, man kunne helt klart godt gøre sådan noget. Jeg gør allerede lidt. Jeg er medlem af Dyrenes Beskyttelse og sådan noget, så jeg prøver ligesom at hjælpe der, hvor jeg kan. Ja, så det lyder faktisk virkelig som om, du går op i dyrs velfærd. Ja, jeg elsker dyr. Det ved jeg sgu ikke. Nej. Er der ingenting, der stopper dig fra det? Fordi så kan du vel bare gøre det. Ja, jamen jeg gør det jo også, kan man sige. Jamen altså lad være, du kan bare lade være. Jamen, det lyder jo super kynisk, men jeg kan godt lide at spise kød. Ja, så du kan godt lide det. Altså det er noget smag, der er en smagsoplevelse. Ja. Føler du, den smagsoplevelse kan opveje det sådan lidelse og smerte, dyrene går igennem? Jeg tror ikke, jeg tænker så meget over det, når jeg så spiser kød.
Hvis jeg kunne få dig til at tænke over det i dette moment, hvad vil du så sige? I dette moment? Ej, jeg har lige spist et pølsehorn. Ja. Hvor er det irriterende. Men og der er jo ingen fordømmelse her, fordi jeg har jo selv støttet det der, jeg ved ikke, 21 år eller sådan noget. Så jeg er ikke bedre selv. Nej. Men jeg er bare ude og spørge dig, hvad tænker du, kan det der smag, du får fra det, kan det opveje det lidelse og smerte og lidelse, dyrene går igennem? Altså nok ikke i sådan det store etiske perspektiv. Nej. Men igen, hvis man ikke lige sådan... Måske hvis jeg så på det, mens jeg skulle spise det. Ja. Men lad os tage grise. Ved du, hvordan de bliver slagtet i Danmark? Jeg ved, at der foregår stadig mange, måske uetiske, er det et ord? Ja. Ting. Det er jo, hvad kan man kalde et spektrum? Der er jo nogen, der er bedre end andre. Men generelt set, så mener jeg, at det ikke er godt. Mm-hmm. Ja, okay. Jeg ved, de har nogle meget små buer. Det er rigtigt. Og de bliver... grislingerne, hedder det? Ja. bliver sådan taget fra søerne. Ja. De får i hvert fald en fælles mor, som bliver sådan fikseret, og som de får mælk af. Og de fleste grise, altså det mindste gris skal have, det er 0,65 kvadratmeter. Og det svarer cirka til, at du vælter en gris ned, og så tegner du ligesom en cirkel, altså sådan outlinet af den, det er cirka 0,65 kvadratmeter. Det er den plads, de skal have mindst. Alle grise, uanset, eller i hvert fald 98% af grise, uanset om de kommer fra frilands, eller konventionelt, eller økologisk, eller hvad det er, ender stadig, eller alle sammen i samme slagterhus. Og det, der sker, når de kommer til slagterhuset, er, at de bliver fragtet ind i sådan en slags borger, hvor de bliver hejst ned i CO2-gas. Så man egentlig i Danmark gasser vi grise. Og det her CO2, det kan reagere med vandet i deres væv. Så det kommer i deres øjne, det kommer i deres svælg. Og så brænder det nærmest indenfra op, imens de bliver kvalt, fordi det er CO2, ikke? At man ånder ind. Og så efter det er sådan, man bedøver dem. Og så får de skåret halsen over. Det er sådan, det bliver slagtet i Danmark, uanset hvilken type grise du køber. Okay. Så hvis vi nu lader som om, at... Hvorfor er det så, at man finder sådan noget med fritgående grise, sådan noget reklameret på den måde? Det er jo gerne, de skal jo gerne have det til at se så godt ud som muligt, men de siger jo ikke de ting, hvor for eksempel de ender på slagteriet. Nej, okay. Det kan jeg godt se. Det lyder lidt 1940'ernes Det var dig, der sagde det. Det var ikke mig, der sagde det. Du står for en sådan gris, der skal slagtes, og den kigger på dig. Vi lader som om den taler og forstår, hvad du siger. Den kigger på dig og spørger, hvorfor dræber du mig? Hvad vil du sige? Jamen, så det vil du sige smag? Vel så være... Jamen... Det ville det vel være i det tænkte eksempel, du kommer med der. Ja. Jamen, jeg vil jo ikke have et godt svar. Nej. Altså, man ville sikkert godt kunne komme med et eller andet svar, men det ville være voldsomt usympatisk. Ja. Altså, så kunne det være sådan noget med, at jeg har brug for, det ved jeg ikke, mad eller protein, eller hvad fanden det kunne være, ikke? Ja. Så du vil sige, det er fordi, du smager godt? Tror du, den vil acceptere det? Nej. Nej. Og du siger, nærmest uanset hvilken grund du tænker på, så virker det fuldstændig usympatisk at sige. Ja, altså, men det gælder vel alt. Man har jo, hvorfor vil jeg have en god grund for at slå en gris ihjel? Ja. Altså, jeg har ikke nogen god grund til at slå nogen ihjel. Nej. der er ikke rigtig gode grunde. Nej, det er rigtigt. Har du lyst til at se en kort video af det, jeg har beskrevet? Jeg ved godt, det er lidt meget at give dig ud på stående fod. Men nu har du lige spist det pølsehorn. Og du sagde også tidligere jo, at hvis du selv så det, så ville du nok ikke bidrage til, eller du ville nok ikke spise det pølsehorn, hvis du så, hvad der skete. Ej, måske ikke lige imens. Nej. Må jeg have lov at vise dig det? Ja. Okay, så jeg finder lige en video frem. Prøv at holde den her. Altså, er det gassen nu? Ja. Nu har du set det her. Ja. Hvad er dine følelser lige nu? Beskriv dem. Altså, det var da ikke appetitligt. Nej. Nej. Nej, absolut ikke. Nej. Nej. Og hvad tænker du, altså, når du så står ned og skal købe det pølsehorn her, vil du så måske tænke på den video, at det er det, der kommer, det er det, der sker? Det er et godt spørgsmål. Ja.
Det her det er jo sådan en situation, hvor man godt ved, hvad det rigtige svar er. Ja. Men hvis jeg skal være helt ærlig, så kommer jeg nok ikke så meget til at tænke over. Okay, hvis du ikke har en god grund, hvad er det så, der stopper dig for? Du ved, du har allerede reduceret rigtig meget. Hvad der stopper dig for lige at skære det sidste af? Der er ikke rigtig noget for at være ærlig. Nej. Jeg tror bare ikke, jeg har tænkt over det. Nej. Det er ikke, ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, man glemmer det måske bare lidt, fordi det ikke altid er lige så meget talt om. Ja. Så jeg tænker måske bare ikke over, at det måske er noget, man burde gøre. Nej. Lad os tage et sidste spørgsmål. Hvis vi har 3 verdener. En verden, så skader vi mennesker. En verden, så skader vi dyr. En verden, så skader vi ingen af delene. Hvilken verden vil du helst leve i? Ja, men så vil man vil jo helst leve i den verden, hvor man ikke skader nogen. Men altså, jeg tror, at det der med at spise dyr, det er jo bare sådan en meget gammel kultur, der ligesom... Det er jo det, man er vant til nu. Så kræver det jo bare... Det er jo måske noget andet, hvis man ligesom var født ind i, at det gør vi bare ikke. Så vil man jo være mere frastødt af det, men jeg tror, det er svært. Det er sådan en meget gammel, altså du siger, det er en meget gammel tradition. Mener du, at altså, det er en tradition, så derfor er det svært at ændre, eller er det en tradition, derfor er det okay? Hvad er det du mener med det? Nå, men derfor ser mange nok, inklusive mig selv, det er ikke som sådan... Nej. Altså, at det er dyremishandling at spise dyr, for eksempel. Men man kan selvfølgelig godt gøre det på en måde, hvor de så har nogle federe forhold, indtil man slagter dem. Ja. Og den her video, jeg har vist dig, det er jo alle grise, altså i hvert fald 98% af grise i Danmark, der bliver slagtet på den her måde. Uanset om du køber frilands eller øko, eller hvad det er. Så tænker du, det er en god og hensigtsmæssig måde, eller retfærdig måde at slagte en gris på, det her du lige har set? Nej, man kunne da nok gøre det på en lidt mere værdig måde. Ja. Hvis personer... Altså, i min optik, så virker du rigtig empatisk. Du tænker virkelig på dyrene. Du støtter dyrenes beskyttelse. Tak. Hvis mennesker som du og jeg, for eksempel, som er sympatiske, som tænker over tingene, som går på KU og alt det der, hvis vi bliver ved at støtte de her industrier, og vi ikke stopper med det, hvem venter vi så på? Det er en god pointe, og jeg tror ikke, vi skal vente på nogen. Nej. Jeg tror, det er en... Det synes jeg også bare generelt er forkert. Du kan ikke vente på andre mennesker til at løse dine problemer. Det må man selv tage hånd om, når man har, du ved, KU, som tager det initiativ og laver, eller i hvert fald vores kantine har det der vegetariske. Ja. Og de viser, at det smager skide godt. Jeg tror, det er et spørgsmål om ikke altid bare at gøre, hvad der er convenient eller nemt, men så måske bruge lidt mere tanke, eller tænke lidt mere over tingene, når du tager en beslutning. Ja.